Hvordan sikrer du dig fremtidens arbejdskraft? Jeg kan næsten ikke sige det, jeg har været glædet mig så længe. Hvordan sikrer du dig fremtidens arbejdskraft? Det står der på plakaten til den her talk. Og ja, der bliver virkelig rift om arbejdskraften i fremtiden. Der er færre unge og flere ting at lave. Og så er der jo, nu kigger jeg ud på publikum her i Skive, så er der en flok af unge, som ikke har helt så let ved at komme i gang med arbejde. De har måske lidt, de kæmper med personligt. Og hvordan får vi så dem ind på arbejdsmarkedet? Det er den sådan lidt mere alvorlige ramme for snakken her. Den bliver ikke så alvorlig, for jeg har taget virkelig godt selskab, men må jeg ikke præsentere Mathilde Falk, Gregers Frederiksen og Peter Nørgaard. Og Mathilde, vil du ikke starte med at fortælle, hvis det er muligt, sådan relativt kort om dit lange forløb med nogle psykiske lidelser? Jo, det vil jeg meget gerne. Jamen, som 17-årig, som jo efterhånden er mange år siden, der blev jeg meget syg, psykisk, fik anoreksi, blev meget selvskadende, endte der, hvor at jeg til sidst ikke troede, at der var et liv til mig, jeg ville ikke leve mere. Og min familie og jeg fandt ud af, hvor svært det var at få hjælp, hvilket er derfor, at jeg stadigvæk plaprer løs hver gang jeg kan om psykiatrien, fordi der er så mange, der oplever ikke at kunne få tilstrækkelig hjælp. Jeg blev indlagt til sidst, og lå decideret sengeliggende i et halvt år og kiggede ind i en hvid væg. Der er plads til forbedring i psykiatrien. For at gøre en lang historie kort, så det, der virkelig blev vendepunktet for mig, var, at jeg begyndte at skrive dagbog. Det, der blev til sangen, og det, der blev min vej tilbage til livet igen. Og jeg har de sidste 14 år rejst rundt og spillet og fortalt min historie på bosteder og psykiatriske afdelinger og konferencer, og mødt rigtig, rigtig mange mennesker, der af den ene eller anden årsag har ondt i livet, og er meget, meget interesseret i det her med at skabe fællesskab og håb for mennesker, der er ramt af psykisk sårbarhed. Jeg synes ofte, de historier, vi hører, der det er sjældent, at der er den her motivation, som er den, som jeg blev tiltrukket af i dag, ved at vi rent faktisk kan gøre noget, og vi kan gøre noget som civilbefolkning, og vi kan gøre noget som erhvervsliv. Fordi at det er ikke nogen hemmelighed, at nu kommer vores kære statsminister om lidt, at der virkelig mangler ressourcer i psykiatrien, og jeg ved godt, at jeg skal gøre det kort, men at der kommer flere og flere unge mennesker, der mistrives og som får diagnoser. Det er i fuldstændig stigende, rivende, dårlig udvikling. Så det her, det er noget, som bliver et større problem for os som samfund, og som vi bliver nødt til at forholde os til. Super godt, Mathilde, og det er så sejt, du er her i dag og deler ud af det. Tak. Og du har også selv tilbudt at tage gitaren med for at virkelig få musik på et emne, der godt kan blive lidt tungt. Ja. Og vi skal også gerne hen og slutte i en sang, hvor vi kører helt op i så højt humør, man kan være i, når statsministeren kommer til Skive. Mathilde, vil du ikke finde gitaren frem til den første sang? Og så Gregers og Peter, de er simpelthen så søde og tålmodige. De venter lidt med at fortælle om, hvad de gør lokalt for de unge, der har brug for en håndtrækning. Gentlemen. Absolut. Hvad skal vi høre? Vi skal høre en sang, som jeg skrev, efter at jeg havde mødt en ung kvinde, som ligesom jeg, dengang jeg var syg, havde mistet håbet på, at hun nogensinde kunne blive rask igen. Men det havde jeg ikke på hendes vegne, og hun blev inspiration til den her tiden. Jeg siger, jeg håber du forstår, at det bliver lettere i dag, end det var i går. Lige nu må du lade det rive og bide, men holde blikket på vej til den anden side. Så bare
trænge vejr. Til det sker, så bare trænge vejr. Jeg siger, jeg håber du forstår, at det bliver lettere i dag, end det var i går. Du spørger, om jeg ved, hvis dæmonerne forsvinder, tager de så englene med. Så bare træng vejr. Tiden giver dig en chance mere. Indtil det sker, så bare tak. Sejt, Mathilde. Sejt, Mathilde. Og Gregers, noget det Mathilde er inde på, det er jo det her med at få, både i sangen, men også i virkeligheden, at få en chance for at komme med i et fællesskab. Det kan jo både være i musik, men det kan også være på arbejdspladsen. Og det ved jeg, du har arbejdet på. Du har til daglig Salling Entreprenørfirma. Ja. Ja, og en del af Code of Care i Skive. Ja. Hvis nu nogen sidder her med en enkeltmandsvirksomhed og tænker på, måske kunne jeg også hjælpe med at gøre noget for nogle unge mennesker. Hvad er så succeshistorien? Hvad skal man gå efter? Jamen, succeshistorien, det tror jeg, det er at møde de unge mennesker der, hvor de er. Og så prøve at forklare dem, hvad det er egentlig. Hvad for det er for nogle forventninger, vi har, uden at sætte dem alt for højt og ravne, det er ikke nødvendigt. Og hvis det er en virksomhed, kan man sige, med flere ansatte, som vi er, så gælder det selvfølgelig også om at have nogle medarbejdere, der er med på, at det her, for ellers så løfter du det ikke selv. Du kan ikke løfte selv, hvis du ikke er... Du skal have nogle af medarbejderne med til at løfte det. Så jeg tror, det her det er de tre vigtigste faktorer, og så også fortælle dem, at man stoler på dem, at man... Altså, jeg plejer at sige til dem, at jeg stoler på dem, og jeg tror det bedste mennesker, indtil det modsatte det er bevist. Så når de træder ved siden af første gang, så kan det nok godt gå, at man siger undskyld og ting og sager, men de skal bare forstå, at det er sådan, det er, og at de ved, hvor det er hen, de kan komme hen, hvis der er nogle problemer. Det kan både være uden for arbejdstiden, men også inden for arbejdstiden. Og I har så hjulpet og flere i gang med at arbejde ved dig. Hvad gik du rundt og sagde til dine ansatte, inden at I tog imod nogen første gang? Ikke dem alle sammen, men jeg tog nogle stykker ud, og så spurgte efter, om det var det her, den vej her, vi skulle prøve. Det har altid været en del af vores DNA i de 22 år, vi har drevet virksomhed. Ja, nu laver en fiktiv person. Det kunne være, han hedder Søren. Hvad siger du så? Nu skal vi tage imod Søren på mandag. Nu siger jeg til Søren, at nu starter vi med en samtale inde med mig, og sammen med eventuelt en fra jobcenteret. Og så den dag, hvor du skal ud og arbejde, så følger jeg med den ud og snakker om, hvor det er, de skal hen. Samtidig har vi den hjemme på pladsen de første 3 uger, så ligesom, at de føler, at de kommer ind i det. Og så stille og roligt, så finder vi ud af, hvor er kemien, den passer bedst ind i vores gruppe af medarbejdere. Og så sender vi den derud. Men det lyder jo enormt nemt. Altså, der, ja, når man også kæmper med nogle ting indeni, så er der nogle dage, hvor kæden springer af, eller man simpelthen ikke kan overskue at komme på arbejde. Hvad siger du så til Søren? Så når Søren han ringer, så henter jeg Søren. Det kan være en af delene. Så, det er jo den der med, at mester, jeg kommer ikke på arbejde i dag. Jo, det gør du.
vi skal nok få det på arbejde i dag. Ja. Men det gælder om at møde dem der, hvor de er. Fordi der er nogle af dem, de har også nogle problemer. Men det er jo forskelligt, hvordan de skal takles. Og det kan jo være lidt svært at udlægge teksten for et andet menneskes følelsesliv, men hvis vi nu tager Søren, hvilken glæde har det gjort for Sørens liv at være ved dig og være en del af et fællesskab? Jamen, vi håber jo på, at vi har, også for os, men også på Søren, hvis det skulle være ham, at det skaber noget stabilitet i hans liv, og at han får et arbejdsplads, som han elsker at komme på. Og på sigt måske, vi kan få arbejde hen imod. Det kan være efter et år, det kan være 3 år eller 5 år. Eventuelt for at komme ind og få en læreplads. Det vil vi rigtig gerne. Vi vil rigtig gerne tage den, vi lærer, hvis det er. Og hvor mange har I hjulpet indtil videre? Ja, det tør jeg ikke lige at spore om, hvor mange det er, men det er mange. Jeg skal også kunne sige, at vi har også haft nogle, vi ikke kunne hjælpe. Ja. Men vi har hjulpet rigtig mange. Det har vi. Sådan. Prøv at give lige en sør og håndtrykke. Tak. Peter, det er dig, der er direktøren bag Code of Care, som så Gregers er en af de lokale repræsentanter for her i Skive Kommune. Og du har sagt, det vil du gerne fortælle meget mere om, men du, Peter er typen, der ønsker en sang, før han snakker om noget, åbenbart. Og det heldige er, at Mathilde har. Det er Mathildes sang, simpelthen. Så spørgsmålet, om vi kan lokke dig til at spille den, Mathilde, og så vil du fortælle om ud fra den Peter bagefter. Okay, dejligt. Ja. Fedt, Mathilde. Hvad skal vi høre nu? Jamen, vi skal høre Peters ønske. Det er så fornemt, når Peter er et af de få, der ønsker sangen af mine. Det kan jeg godt lide. Kan du ikke spille noget med Kim Larsen? Plejer det at være. Spil noget med Mathilde Falk. Ja, præcis. Det er det, vi vil høre. Det var en sang. Det er en kærlighedssang, som jeg skrev, da jeg for første gang i mit liv var så heldig, at jeg har været godt gift i 10 år nu her lige om lidt. Og følelsen af at kunne være væk og lave det her, jeg elsker med at være ude at spille, men at kunne savne mit hjem derhjemme, det er en af mine absolut yndlingsfølelser. Og det skrev jeg den her, det jeg allerede har om. For mange dage er gået, siden jeg så dig sidst. Og jeg længes mere, end jeg kunne have vidst. Jeg har aldrig følt mig så ensom før. Alle mine tanker har noget med dig at gøre. Det jeg savner, er det jeg allerede har. Jeg vil aldrig igen være så langt væk derfra. Jeg har været vågen i flere dage, for jeg kan ikke sove uden dig ved siden af. Jeg vil være hos dig lige meget, hvad der sker. For alt bliver kaos, når du ikke er her. Det jeg savner, jeg vil aldrig igen være så langt væk derfra. For der bliver tomt der, hvor lykken bor. Der bliver så tomt, når du ikke er her. Kører tværs gennem landet for at komme hjem til dig. Du er endnu smukkere, end jeg kunne forestille mig. Jeg håber på, at mit hjerte bliver ved med at fortælle mig, at størst af alt er kærlighed. For det jeg savner, jeg allerede har.
vil aldrig igen være så langt væk derfra. For der bliver tomt der, hvor lykken bor. Der bliver så tomt, når du ikke er her. Der bliver så tomt, når du ikke er her. Tak, Mathilde. Tak, Mathilde. Tak. Peter, nu tror jeg, vi mange er spændt på... Han vil med det. Ja. Ja, men for det første, Mathilde, det ved du godt. Jeg synes, det er en af de smukkeste kærlighedssange, der er skrevet på dansk. Tak. Hold op, jeg blev helt rørt over det. Men det er fordi, at jeg har tilladt mig at tolke på den. Vi taler jo om beskæftigelse. Vi taler om beskæftigelse af den såkaldte restgruppe i Danmark. Ja, det kalder man faktisk den gruppe, der står uden for arbejdsmarkedet. Man kalder dem restgruppe. Dem, der skal hjælpe de mennesker, jeg arbejder i virksomhederne. Og i virkeligheden, hele vejen igen, meget af det, vi går og savner, hvis vi løfter hovedet og kigger op, så har vi det allerede. Der er rigtig mange psykisk sårbare osv., der har brug for en mentor. De sidder derude alle sammen. Mentorer, der kunne hjælpe mennesker fra kanten af arbejdsmarkedet. Mennesker, der kunne hjælpe folk med. Og jo mere jeg går og nynner den her ind i hovedet, jo flere situationer kan jeg finde frem, at det, jeg savner allermest, det er det, vi allerede har. Vi har masser, der kan være mentorer. Vi har masser af virksomheder, hvis de løfter hovedet og ser, hvad den gruppe har brug for. Brug for bare at stille nogle få timer. Hvad pokker er det for en virksomhed, der ikke kan stille 10 timer om ugen til rådighed for et udsat menneske? Det er for sølv og for fattigt, og det er der allerede. Det er jo meget enkelt, men det er min tilgang, at lad os søge der, hvor vi allerede har det. Vi kommer til at tude over alt det, vi ikke har, og så videre, men vi har det, hvis ellers vi hjælper hinanden med at løfte hovedet. Altså, det lyder jo meget enkelt, når Greger sidder og fortæller om, hvad han gør, men jeg tænker, det kræver en rummelighed hver dag og et overskud som chef for en virksomhed, hvor du har mange andre ansatte og masser af opgaver og en e-mailbakke, der står og blinker rødt og lige at køre ned og hente Søren, der måske ikke er mødt ind i dag, eller har det lidt skidt med sig selv. Og have tid til en lang snak. Så hvad, hvis der er nogen, der skulle sidde her, hvor starter man, Peter? Jamen, at man starter med mennesket og sætter mennesket først. Og jo mere mennesket kan møde den arbejdsgiver, i stedet for, at det er noget, der foregår bag skrivebordet, maileren, telefon og et billede, eller hvad det nu er, man kan sende. Men når mennesker møder hinanden, så sker der et eller andet. Og mange gange så møder man, jeg har mødt dem her rigtig, rigtig mange fra kanten af arbejdsmarkedet. Og stort set hver eneste gang, så tænker jeg, hold kæft, det spild, hvis hun eller han skal stå uden for arbejdsmarkedet. Hvorfor kan vi ikke bruge den arbejdskraft? Og hvorfor kan vi ikke? Og det er jo så et eller andet, det her, det giver mening at gøre en forskel for virksomheden. Altså, vi vil gerne hjælpe en på vej, men rent faktisk, så gør det noget ved kulturen i virksomheden. Man bliver stolt af de værdier, der er. Det er værdier at gøre noget for andre. Og det er der, vi gerne vil arbejde. Det er der, hvor de stærke værdier er. Når man så går i gang med at ansætte folk fra kanten af arbejdsmarkedet, så er det selvfølgelig at få sat nogle rammer op, der til at eksistere inden for det, og få aftalt med den eller de mentorer, der skal være i virksomheden, til at få det på vej. Og det ender jo med, og den her oplevelse jeg har selv haft meget, meget stærkt, at nogle gange så er jeg nødt til at advare imod socialt ansvar, fordi det er stærkt vanedannende. Det er enormt stærkt vanedannende, fordi at man oplever lykken ved at gøre en forskel for et andet menneske. I virkeligheden, hvis man kigger, hvad gør os allermest lykkelige, jamen så i sådan en behovspyramide, så ligger det med job faktisk rigtig, rigtig højt for de fleste af os. Og helt på niveau, og faktisk på samme niveau, der ligger det med kærester og familier og koner og børn osv. Og en ting langt længere op, som er afstanding for langt de fleste af os, der gør os allermest lykkelige, det er noget så enkelt som at gøre noget for et andet menneske. Det giver mening, og man må gerne som forretningsmand tænke business sammen med det her. Og man kan sagtens drive en benhård business samtidig med, at man har et hjerte med på arbejde. Fantastisk. Og må jeg knytte en kommentar? For jeg tænker også, når spørgsmålet det her med, hvordan gør man, det lyder hårdt og lange samtaler hver dag.
Det er klart, at det vil der være nogle mennesker, der måske har brug for, men jeg tror igen, det rammer ind i stigmatisering af, hvem er psykisk sårbare mennesker, eller perioder med psykisk sårbarhed. Fordi jeg tror, at I også vil kunne sige, at I møder rigtig mange mennesker, som, hvor at man tænker, hvad er det egentlig, der overhovedet er galt med dig? Altså, du kan da egentlig det hele. Du har bare brug for at blive taget i hånden i en periode, måske nogen selvfølgelig i en længere periode, men at vi går glip af så mange ressourcer, som Peter siger, at det er virkelig et spild. Og at når vi snakker arbejdsmarkedet, som du også lige var inde på, at vi kommer til at mangle arbejdskraft, og at her er der en hel generation af unge, der har det virkelig, virkelig svært, hvis vi taber rigtig mange unge. Det er virkelig spild for hele samfundet, og selvfølgelig for det enkelte menneske allermest. Så det er jo en kæmpe ressource, altså det vil, og det vil være en virkelig dårlig investering ikke at gøre det, som samfund, og jo, kører vi jo også som virksomheder. Gregers, ja. Dit entreprenørhjerte, bliver det også lykkeligere at hjælpe? Ja, det gør det. Ja. Jeg tror, der er mange af os, der sidder her i dag, der kan huske første gang, for eksempel, at vi fik vores første lønseddel, hvor vi har tjent vores egne penge. Og jeg synes, at den glæde ser jeg da også i de unge mennesker, vi hjælper i dag. At den dag, vi udleverer den første lønseddel til dem, hvor de får nogle penge, de kan sige, dem her, dem kan jeg selv bestemme over, dem kan jeg selv ikke bruge. Der ser man den her lykke, der kommer, og det starter op med. Og det, som du også siger, Peter, det er jo det simple, der skal til. Det er at prøve at skaffe den her lykke til at få et arbejdsliv og klare sig selv og kan stå på egen ben. Det er jo det, vi alle sammen måske gerne vil. Ja, en del af fællesskabet. Ja. Og jeg fik at vide her af Tommy fra Code of Care over i Job, hvad vi hedder Jobcenter, det hedder det ikke Jobcenter, det hedder Jobmessen, Jobfestivalen, ja, nemlig. Tak Tommy, sidder lige her på første række, det er godt, du er der. Var det 51 småjobs, I havde fået ind på sådan op til måske typisk 10 timer om ugen? Og det er jo sådan et sted, hvor man kan gå hen til Tommy, hvis man tænker, vi kunne egentlig godt hjælpe. Og du har været meget begejstret for Skive Kommune. Nu er vi jo Skive, så jeg synes, at det er om at sende noget ros ud her. Ja. Vi skylder i den grad Skive Kommune, Skive Taskforce, Code of Care Taskforcen i Skive, en kæmpe tak, fordi det er... vi har en taskforce i Skive, bestående af 20-30, jeg kan ikke huske, hvor mange det er, 20-30 virksomhedsejere her, som er gået forrest og hjælper nogen på vej. Ikke nok, de er gået forrest i deres egen virksomhed, nej, de bruger masser af ressourcer på at informere og inspirere andre virksomheder til at gøre det samme. Vi er 12 steder i Danmark, og jeg kan kun rose Skive, fordi gør det meget lidt indviklet, det her. Det er noget med at give nogle mennesker en hånd i ryggen, og nogle gange en fast hånd i ryggen. Mm. Og det er ukompliceret, men mega, mega ros. Og jeg tror, det ligger, at sådan set udefra, og set ind i Skive, jeg bor nabokommune hertil, men hjemme også, der kalder vi det at være en god gænge. Altså det med at skabe job, og der kom en god snak i byen om det at skabe job for hinanden. Det kom i en god gænge, og det tror jeg jo, og det vil jeg rose Skive for. Jeg synes, Skive er en god gænge i forhold til optimisme, og i forhold til at gøre noget for hinanden, og gøre noget for lokalsamfundet. Masser af ros, det er godt at kigge ind på. Jeg skulle også lige sige, at vi blev jo også træt engang, de 30 virksomheder, der er, så kunne vi nu få nogle flere virksomheder her fra Skive til at komme med ind i den taskforce. Kunne vi godt bruge 20-30 stykker mere, det gjorde ingenting. Fordi jo mindre skal vi andre selvfølgelig også det, men bare det, man kunne tage én om året med dem, vi er i dag, så vil vi jo rykke os rigtig meget. Så vi har selvfølgelig også en ønske om, at der gerne kommer flere virksomheder ind og tager ansvar for den her sociale område. Du havde endda et tal, Peter, men sådan cirka er anslået på, hvor mange der kunne godt bruge hjælp. Her i Skive, der er det lige i underkanten af 400. Men i den tid, at vi har arbejdet sammen med Code of Care Task Force her, det er jo flere hundrede job, der er skabt i Skive. Ja, altså, det er jo så imponerende tal. Og hvis man begynder at regne økonomi... Ja, vi bruger hænderne. Det kan vi godt klappe af. Godt kode. Mathilde, du har sagt fra start, du vil gerne slutte, at vi kommer helt op og ringe under taget, ikke? Altså nu, jo. Jeg kan godt mærke det her, det bliver nærmest ligesom at komme på klub i Skive by night. Vi skal på dancefloor. Men inden du, hvad håber du egentlig, at når folk går ud af det her telt, de husker ud over nogle gode historier og et par virkelig gode sange, der ikke var Kim Larsen?
Jamen, jeg tror dermed, hvorfor er det vigtigt at få et job, og som vi måske ikke har været så meget inde på, men at jeg oplever rigtig mange af de mennesker, jeg møder, som har været i systemet, som har været i psykiatri, måske er på et bosted, måske sidder derhjemme, ikke rigtig får den tilstrækkelige hjælp til at komme i gang med noget, er enormt alene, enormt ensomme, måske er en del af systemet, hvor at det bliver på en eller anden måde, oplever jeg nogle gange desværre selvforstærkende, at okay, du er syg, det er din identitet, det er det, du snakker med din pårørende om, det er det, du snakker med behandlere om. Det bliver meget svært at være noget andet. Det her med at komme ind og være en del af et fællesskab, hvor det ikke handler om din diagnose eller dine problemstillinger, er så sindssygt vigtigt. Og det, som jeg har hørt både Gregers og Peter også fortælle om, at det her med at tænde lys i øjnene på folk, hvor at lyset var slukket, det kan betyde så sindssygt meget at være en del af et fællesskab. Så og jeg tror virkelig på det her med, at det for mange mennesker ikke kræver særlig meget, men at vi kommer ingen steder, hvis vi sidder alene derhjemme. Så jeg håber, at folk tager med det her med, at vi rent faktisk, hvilket jo er en fantastisk ting, rent faktisk kan være noget for hinanden, uden at det behøver at kræve helt vildt meget af os også. Og at det her, det er virkelig en måde, man kan være det på. Kort, mens du lige gør det klar, så ja. Peter vil gerne lige nå at sige også en ting. Tænk så, og rigtig gerne vil have et arbejde og stå uden for arbejdsmarkedet i dag. Hen i radioen, der siger de, at der er fuld beskæftigelse. Det er bare ikke mig. Jeg trækker dynen op over hovedet. Der er nogle mennesker, at fuld beskæftigelse har givet et ekstra gok i nøden. Det er rigtig, rigtig svært. Når jeg taler med de unge mennesker, så siger de til mig, Peter, vil du ikke godt sige til de der erhvervsfolk, når du taler for dem? Vil du ikke godt sige til dem, om vi ikke kan få krisen tilbage? Fordi dengang var det nemt at sige, at jeg er uden arbejde. Men nu er det pinligt, nu føler jeg mig kun som dum i arbejde. Og kan du ikke sige til dem også, at vi gider ikke flere praktikker, der aldrig fører til job? Vi vil have rigtig et job, selvom vi kun kan klare det nogle få timer. Vil du ikke godt sige det til dem? Vil du ikke godt sige det til dem, at vi gerne vil tjene vores egen penge? Og det er det, vi skal have fat i. Ja. Godt tak. Skyld og skam, det kan vi ikke bruge så meget. Men sang på en fredag. Er det ikke det, Mathilde? Hvad skal vi høre? Jamen, vi skal op og flyve jo. Vi skal prøve at komme op og flyve, og nu skal der være fællessang senere, så jeg håber, at måske nogen vil nynne med på noget UU-kor her. En sang, jeg faktisk skrev om... Efter at jeg igen havde oplevet det her med i medierne tit, at min historie for eksempel med psykiatri bliver meget overskrift og sådan noget med det sårbare, det svage i det, hvor at jeg kan skrive under på, og det ved jeg, at de andre også kan, når vi er nede og sut på noget asfalt og rejser os igen, så bliver vi ikke svage og sårbare, vi bliver motherfucker stærke af det. Og det kunne jeg godt være med til at hylde det også, som ikke altid får så meget fokus, at mange af de her mennesker lærer rigtig meget og bliver skide gode medarbejdere, bliver gode alt muligt, når man kommer ovenpå igen. Ja. Nu kommer det der store, store skivekor. 3, 4. Tak alle sammen. Jeg ved, I sikkert sidder klar med et kæmpe bifald til panelet her, men inden vi gør det, så skal jeg lige sige praktisk. Jeg tror, vi har gået signalet med over TV MidtVest. Jeg tænker, nu skal vi lige være praktisk i forhold til, at vi får statsministerbesøg om et øjeblik. Der er sikkert mange, der gerne vil ind i teltet. Jeg kan sige, der er lidt småpladser her.